Hej, jeg er Mille. Jeg er 25 år, bor i Svendborg og bor her sammen med min kæreste og vores undulat. Og det er så også her, vi er og har været siden, at Danmark lukkede ned. Noget af det, sådan, der er det gode ved karantæne og isolation, det er jo, at vi ikke smitter hinanden, fordi vi sidder jo lidt i den situation, hvor vi alle er lidt afventende. Godmorgen alle sammen. Jeg er lige siddet op. Og skal i gang med morgenkaffen. Så jeg kom i gang med dagen på. Hver gang du går ud for din dør, så bliver du mindet om, at du står midt i en sindssyg situation. En epidemi. Og lige snart du er inden for din dør, så lige snart du tænder nyhederne, eller ser på videoer på de sociale medier, noget, så bliver du mindet om, at du står i en sindssyg situation. Og det gør vi. Og lige en halv time inden jeg skal på arbejde, så vil jeg drikke den her, og så vil jeg have lidt tøj på og lidt creme i ansigtet, sådan, ligesom jeg plejer, når jeg skulle på arbejde før. Så i dag er det en arbejdsdag, hvor jeg arbejder hjemmefra på mit kontor. Så det er det så en normal dag for mig på arbejde. Jeg kan i mindste holde mig beskæftiget i forhold til de aktiviteter, jeg har og hobbyer. Og det arbejde, jeg har, det er også... Altså, det, jeg er så glad for, at jeg har et arbejde, jeg kan udføre, så jeg har en fornemmelse af en hverdag og weekend. Men det er vanvittigt at sidde i sit hjem og vide, at hele verden er gået i stå på grund af det her. Og så vente på at se, hvornår bliver det, hvornår stopper det her så igen. Det er jo ikke bare lille Danmark, det er jo hele verden, der lige nu sidder i den samme situation. Og vi kan følge med på de sociale medier og rundt omkring i verdenssituationen. Det er jo helt, helt sindssygt. Mennesker, som jeg ikke kender, der ikke er bekendte for mig, men handler det samme sted som mig, eller bor i det samme nærområde, dem prøver jeg også at passe på ved at være i mit hjem lige nu og isolere mig på den her måde her. For det kunne være meget hyggeligere at bare tage afsted og besøge hele familien og gøre som jeg plejer og sådan noget, og tage til fest hos vennerne og sådan noget, men det giver ikke mening. Det giver ikke mening i forhold til de konsekvenser, de har lige nu. I forhold til, at jeg kunne smitte nogle af dem, og de kunne smitte nogle andre, de holder af. Smitte nogen, som bare gik forbi. Bare lige skue et eller andet. Det er derfor, vi sidder her. Vi alle sammen sidder hjemme. Vi er hjemme. 24 timer. Det er derfor, vi ikke ser vores familie, vores venner. Det er derfor, vi ikke krammer nogen. Det er derfor, vi ikke gør, som vi plejer. At det er en helt anden hverdag, som det er nu. Og vi prøver at indfinde os med den, selvom det er sgu ikke altid lige pisse sjovt ikke at kunne se sine venner. Aftensmad og aftenens underholdning. Westworld. Hell yeah.